Så er vi her sgu på Bakketom. Man kan lige mærke stemningen for sig. Fuldstændig stuet sammen. Publikum en smal passage. 2 mænd i udbrud. På feltet. Der kører som død af helvede for etappesejren. Bjergpoengene. Gloværdighederne. Og præmiepengene. Det hele tæller. Hvor er det fedt. Jeg skulle have troet, at man hoppede direkte fra en spændingscykel. Og så ud af det her. Det er sjovt, det er skørt. Det er en lille smule dumt. Og det er ret hårdt. Men fuck, det er fedt. Tur. Miljøsdirektøren kører forbi. Der er det. Der var en vildfaren cyklist, en turrytter, en turist. Det blærer det der. Også en lille smule mobning. Jeg ved sgu slet ikke om kameraet fanger den her udsigt. Men det er helt vanvittigt. Det er vanvittigt. Jeg har lige siddet og lavet sådan en lille monolog til kameraet, hvor jeg sidder og tænker sådan, at spænde lidt i år, og så gå fra 1,5 måned. Og så tror jeg, at man skulle sidde her og sådan være bare nogenlunde med. Det er vildt. Fuck, min røv.